God aften. Mit navn er Gert Mølbak. Jeg er registreret revisor her på Teknisk Forvaltning i Greve. Og jeg skal være den første til at lade være med at lægge røgstøv ud over den kendskærning, jeg slet ikke skulle have stået her i dag. Jeg blev ringet op af Jørgen Nielsen nede fra Kulturelt Samråd, så det var næstformand dernede. Han kunne ikke være her i dag. Han er over på mellemlederkursus på Kommunens Landsforenings kursuscenter over på Nyborg Strand. Og han ringede og spurgte op på kommunen, om jeg kunne gå ned og byde rigtig hjertelig velkommen, fordi han ved, at jeg til daglig og til fisk er noget af en fest i fætter. Så ringede han kunne gå ind og byde velkommen, og det vil jeg meget gerne gøre. Det, vi skal have, det er tryllekunstner Joachim Solberg. Vi skal lige byde velkommen til herovre her. Ja, tak. Tak skal du have. Ja, tak. Ja. Erik Mølbak. Ja, tak. I sidder på første række, kan I slet ikke forstå, hvad jeg siger? Der findes forskellige måder, der er ganske almindelige. Ja. For helvede, hvor bier har lunt. Ja. Det er noget af et indendørsklima, sådan noget shetlandsk ponyuld. Det er så kondensvandet sejler ud af akrylerne. Jeg skal lige have sat margrethenålen lige et øjeblik. Sådan her. Nu prøver jeg lige at gå videre. Nå, de er jo i gang. Det er jo deres nummer. Det må vi ikke glemme. Ole, i dag, der kan man jo ikke se på tøjet, om det er en god eller en dårlig kvalitet, sådan lige umiddelbart med det blotte øje. Det går da meget godt, synes jeg. Ja. Hvad var? Ja, jeg troede lige, den var gået. Vi prøver en gang. Hvad kan det være, jeg har fået i hånden? Nu står de ikke og ødelægger det hele deroppe. Det er en mobiltelefon. Det er en af de helt nye mobiltelefoner. Værsgo. Nu må de... Kom jeg lige op der, godt. Jeg tager den lige... Nej, den går vist ikke. Godt, sådan. Kommer jeg lige op der. Godt, sådan der, tak. Du skal lige hente. Det var bare lige for... Lige... Skal lige have startkablerne sat ordentligt, sådan der. Det er ikke meget fra Solberg. Sådan noget beviklingsparti. Det har jeg ikke været ude for siden en udseende, der hedder Jørgen. Er det ham med hånden? Langturschauffør ude i Brøndby. Det er ikke det rene sjov at være spadet i en radiator 3,5 timer. Tak, værsgo. Hvordan bærer de dem egentlig ad om at være inde i radiatoren? Ja, det var strømførende håndjern, jeg var spærret fast med. Det er ikke det rene sjov, Solberg. Det kan jeg godt løbe dem. Det kan jeg forstå. For søren. Ja, ja. Du skal ikke være nervøs, Jørgen. Går det galt, så gifter vi os. En oplevelse, ikke? Det går fint. Au! Ja, så sænker vi ringen igen, og Billy Bully tager bare trappen ned igen. Dog, nej, Jørgen. Hvad er det for noget? Værsgo at tage plads, og du går lige derover. Nej, de... Falder fuld. Undskyld. Er det nu, jeg er i trance? De er i trance. Kom lige op. Ja, slip. Mine damer og herrer, Peter Larsen. Joachim Solberg, tak for Tak for det.